skal ikke spille på kunstgræs. Panikken breder sig hurtigt. Nej, for satan. Er du galt? Det er jo skandalen. Det er jo ikke. Det laver holdet for hurtigt. For OB's Granholm Boys hold skal spille på kunstgræs. Det er ikke rigtigt, vel? Jo. Spille på kunstgræs? Ja. Holdet består af det ene OB KFA efter det andet. Med Torben Bøje som træner. Vi hygger os og har skægt. Der er mange gode kommentarer til kampen, og folk driller hinanden utrolig meget. Der bliver faktisk drillet hver eneste gang. Har du handlet? Inden deadline? Ja, så er det dig. Det er jo tiden, der er to kasser øl i dag. Og Kjeld Bøje er holdleder. Jamen, det er et hold af en af gode gamle OB'ere, som fra Torben blandt andet har spillet med fra helt lille af. Og for min egen vedkommende, så har jeg haft med de fleste af dem at gøre helt ned fra Minipul og Lilleput. I sin tid, der var jeg ungdomsformand herovre, og der er flere af dem her, som nu er Granholm Boys. I omklædningsrummet er taktikken skiftet ud med varmecreme og benskinner på alder med spillerne. Drengen der sportsligt går, det jo ganske forrygende. Vi har jo vundet rækken flere år i træk nu, men uden for banen, der går det virkelig godt. Der er vi stærkt kørende. Syvmandsholdet skal i dag fotograferes, og da holdet for 5. år i træk har vundet sin turnering, er hele 13 mand mødt op for at få en plads i OB's årbog. Så er det støvler hele lortet. Sidste år, der blev jeg mobbet, jeg havde jo gule orange støvler. Det skal ikke ske i år. Og så Lars, vi er næsten lige brød, vi kan stå til en anden, kan vi ikke det? Det er fantastisk. Det er jo, vi føler os som små drenge, kan du godt se, når vi kommer herud og løber igen. Selvom vi kan jo ikke være mere vel. Vores gamle ben her, men det er dejligt at komme ud og spille en gang om ugen og møde de andre gamle spillere fra Holland. Måns får det, Måns får Per til at sætte. Skal jeg ikke tage Per? Ja, Måns prøver at lade Per til. Det er sandt. Selvom der er masser af humør lige inden første fløjt, bliver det straks seriøst, når kampen går i gang. Som du kan se, så er det jo et hold af en af veltrænede mænd, som nyder at spille godt fodbold og have det godt sammen. Det er det, det handler om. I de sidste 3 år har vi tabt 2 kampe, og i år der går vi igennem hele turneringen som ubesejret. Det går derud af, at vi har vundet alle kampene indtil nu, og jeg tror, vi har lavet 142 mål. 131 i plus, tror jeg. Det var før kampen, men trods et hav af brændte chancer. Vi håner mere hinanden, end vi roser hinanden. Fordi vi synes jo, det er sjovt, når en brænder store chancer. Er dagens kamp også fuld af mål? Det kører. Vi er på 11-0 nu, så træneren er meget tilfreds med holdet. Der er en god indstilling på holdet, og jeg synes, nu har jeg 2 kæder i dag med 6 mand på i hver kæde. Og det gør jeg selvfølgelig også, at de skal være med og motivere, ikke? Fordi der skal præsteres på det hold her for at være med. Vi har en topscorepokal, vi har en kammeratskabspokal, og så har vi en årets spillerpokal. Og de bliver så uddelt til vores afslutningsfest. Og lige et pt, der er det så Larsen og så Thomsen, der kæmper om at få den der topscorepokal. De ligger fuldstændig lige. Det var også før kampen. Søren Larsen scorer i kampen 5 mål, og OB vinder. Han også skal få 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19. 0. Med endnu en sejr kigger holdet frem mod sæsonens sidste kamp, og ikke mindst afslutningsfesten. Der bliver sunget alle de gode gamle OB-sange, og der bliver fortalt historier, og de bliver ikke ringere, de bliver fortalt op til flere gange, så det hygger vi os med. Det er også derfor, vi er sammen med det hold her. Det er simpelthen på grund af at få det der hygge frem igennem kammeratskab og den gode stemning. Den har folk savnet, og så det er derfor, vi står sammen nu her om at få det her til at køre, og det kører godt.